Ja, mine damer og herrer, hjertelig velkommen tilbage. Phil Devorik i gang med de sidste dessinger til Hristo Petkov. Han siger nok, at du skal give den gas, men alligevel med måde. Han bliver selvfølgelig vigtig i resten af sæsonen, men han er så sandelig også vigtig i aften. Lad os lige prøve at tage et kig på holdopstillingerne. Team Fogh Næstved, der mangler en enkelt spiller, og det er Martin Højer på holdets normale anfører. Er altså... Ellers så spiller de med Niels Koch Andreasen, så har de bedre skytter på garden, men meget mindre tempo, meget mindre rutine, og de får sværere ved det pres, som bakken kommer til at ligge. Her ser vi altså starterne. Kasjelovicius altså kom til lidt senere i sæsonen, og en af de brækker, jeg tror, har været med til Peter Johansen og Lee Roberts fra start af kampen. Ja, men nu nævnte du Marius Kasjelovicius. Altså en spiller, vi har set spille rigtig godt i nogle tv-kampe før, men også en spiller, vi har set falde igennem. Men, altså, rygtet her i Team Fogh Næstved, og det, man hører fra folk omkring klubben, det er, at han har et helt andet gear, end det, vi har set endnu. Og det bliver meget spændende at se, om han finder det i aften. Vi er så småt ved at gøre klar. Må ikke dommerne glæder sig lige så meget, som vi gør til dette opgør. Fuldstændig proppet til absolut sidste plads er hallen her. Næstvedhallerne, ja, de står altså en test i dag. Gulvet her i hallen, det er 30 år gammelt til sommer. Ja, der bliver det fuldstændig skiftet ud. Jeg skal love for, at det står en test i aften. Se, om det kan holde til det her brag. Og så er de sidste snørebånd snørret. Jakob Hors, kampens første dommer, sætter spillet i gang. Lee Roberts tipper bolden ud, og Johansen får fat. Og en af de ting, man skal lægge mærke til, er, at Anders Smedley har bolden her. Hvor langt fra ham Charlie Burgess, han spiller. Kasjelovicius, første trepointscoring, første scoring i kampen. Og han kigger altså lige ind at ud på bakken, bærsbænken, og så en lille nik. Værsgo, jeg er varm i aften. Ja, vi får Jens Jensen ned igennem midten. Altså Næstved op i det her halvbane pres for at se, om de kan tage noget af brøden af bankens tempo med gardene. Johansen, Lee Roberts, ui! Og så er det selv samme Kasjelovicius. Ja, her noget af det, som bakken giver væk ved at spille ved den her lille lineup, det er altså størrelse og rebound power. Og noget, hvis der er noget Næstved har, så er det de to ting. Bolden ryger lige via hænderne på Lee Roberts ud over banen. Men for at gøre match-upen med Burgess Smedley færdig, som vi startede med at tale om før, så ser vi altså Charlie Burgess spille 2-3 meter væk fra Smedley og faktisk give ham skuddet fra straffelinjen. Sidste gang, der gjorde det Smedley helt, restløs og ude af kampen. Hun kunne ikke helt koncentrere sig om sit angrebsspil. Jens Jensen får lidt af samme medicin, men han svarer her igen med et skud. Og han er rent faktisk en god skytte, så ham skal man altså passe på med at lade stå åben. Smedley tryller. Meget, meget vigtigt. Nu ser vi ham afslutte her. Det er meget vigtigt, at Smedley han etablerer sig. Fordi at Burgess ellers vil pakke forsvaret. Chris Nielsen, 3 point. God start for Bakken Bærs angrebsmæssigt. Har altså rigtig, rigtig fine procenter. Og Chris Nielsen, der virkelig har taget sit spil til et nyt niveau. I hvert fald i forhold til det, man så i starten af sæsonen. Her, hvor Marius Kasjelovicius falder over en af de mange streger på Næstveds skuld. Og det glæder sig nok til at få fjernet nogle af stregerne, så spillerne ikke helt falder. I hvert fald lige så let. Bakkenbergs bold, 5-7, og ja, efter halvandet minut. Jakobsen ud til Jens Jensen, ind til Chris Christoffersen. Og selvfølgelig, så skal han også forsøge og gå på arbejde under kurven, og her gør han det faktisk godt, men også rigtig godt forsvar af Peter Johansen. Ja, god bevægelse af Chris, men god tålmodighed forsvarsmæssigt af Peter Johansen. Fabrins forsøg, Christoffersen lige varme. Og det er måske en af de ting, jeg ikke kan lide, at Peter Johansen allerede har forsøgt 2 gange bag trepointslinjen her tidligt i kampen. For hvis de skal gøre noget, hvis Næstved skal straffen, så skal bolden altså lige ind og vende hos de store. Her, hvor dommer Jakob Hors altså også lige tager sig en snor. Han har også sagt, spillet næsten hurtigt for Hors her. Han viser lidt af atletiske evner, må jeg sige, første dommeren i dag. Flot forsvar, Lee Roberts. Også god finte, Andreas Jakobsen. Godt forsvar, krydret med bedre angreb. Elegant lavet Andreas Jakobsen her. Lidt i et broken play for bakken. De får så ikke helt det system, de gerne vil have. Så bliver det lidt en enmandspræstation for Andreas Jakobsen. Flot lavet. Johansen, publikum, står bag, og selvfølgelig står de bag ham her, alle 8 Næstved point signeret, Marius Kasjelovicius, 2-3'er og en enkelt 2'er. Det er sgu en god start, undskyld jeg banner. Ja, det må man sige. Og det kan være, at det er det ekstra gear, de har talt om i Næstved, vi får at se nu.
ser det ud til, at, at de går i zone. Team Fogh Næstved i zoneforsvar. Ja, og zoneforsvaret på den her bane er... Det er mand, mand. Ja. Zoneforsvar er altså noget, der er talt meget om på den her bane. Fordi at trepointslinjen, den er selvfølgelig lige så langt ude, som, som den er på alle andre baner. Men banen er meget smal her, det vil sige, at der er ikke meget plads i hjørnerne, så det er meget svært at sprede sådan et zoneforsvar ud. Vi fik to point af Charlie Burgess, der tippede bolden i. Jens Jensen højt ud nu her. Respekt for Kasselovicius. Niklas Uves ind til Smedley og videre til Johansen. Og så angrebsrebounder han. Niklas Christensen, tre point. Jeg ser altså her, hvorfor det er to af de hold, der forsøger flest træer. Der bliver altså virkelig trykket nogle skud afsted. Her har vi en af fordelene ved Charlie Burgess, i hvert fald i match-up med Smedley. Han har noget fysik at gøre godt med. Ser Smedley her forsøger at skubbe igen. Bliver kaldt for en fejl. Og så er der to straffekast. Bliver der ikke fejl inden på baglinjen. Prøv at se situationen her. Her har vi, prøv lige mærke til, hvordan vi skubber. Der bliver fejlen dømt. Og Jakob Hors mener, altså det er inden straf, eller inden skuddet, og derfor altså. Men noget vi vil se, hvis Næstved bliver mand, nok noget vi vil se noget mere af. Bakken Bærs forsøger at poste Charlie Burgess op, som er en stærkere spiller, fordi det er Smedley en meget, meget lav spiller. Har altså svært ved at stoppe Charlie Burgess under kurven. Spørgsmål, Jens, der er kommet ind. Vi kigger på det senere, hvor mange rebounds vi tror du, at Lee Roberts vil snitte, hvis han faktisk bliver noteret for dem alle sammen. Det kan vi tage om et øjeblik, altså et spørgsmål, der er kommet ind på mailen. basket@dk4.dk. Turnover, Bakken Bærs. Lee Roberts har ikke rigtig set ham i angrebsaktionen endnu. Og her, tre point. Og så er det fuldstændig lige 11-11 i Næstved. Burgess. God hånd af Johansen. Burgess, der altså kom rundt om screeningen, og så Peter Hansen. Og lige fået slået til bolden. Jakobsen, solid, solid bevægelse. Spiller roligt, sparker han ind og hopper lidt væk. Og gør det altså rigtig svært. Og vi har altså set DJ Smedley nu blive udstillet i forsvaret et par gange. Han er en rigtig dygtig forsvarsspiller ude på banen, men har det altså svært. Johansen, Peter Hansen med hans fjerde trepointsforsøg. En ting, der kan forsvare, at Peter Hansen skyder trepointsskuden, og det kan godt være, at noget af det, der ligger i, det er, at det er små mænd, der dækker Lee Roberts op. Så i et eller andet omfang, så har Næstved større chance for, at Lee Roberts får rebounden, når Chris Christoffersen, han dækker op på Peter Hansen. Her hvor vi får første fejl til Chris Christoffersen. Det er rigtigt, men man kan sige, bliver han dækket en lille mand, så skulle de måske hellere give Lee Roberts bolden. Ja. Og det var det, de forsøgte før, men han afleverede den ud igen, og Jens Jensen så var på ham. Første udskiftning i kampen. Vi skal have Martin Thusen på banen. Og Andreas Jakobsen ryger ud, og straks så kalder Jeff Cotilla et andet angreb. Prøv at se, hvad de finder på. 11-13, altså stillingen. 5 minutter så småt tilbage af første periode. Og indtil videre, ja, så har det altså levet op til det drama. Det var hype til. God aflevering, Smedley. Ikke helt rent. God rebound af Nicolas. Ender hos Martin Thusen. Burgess finder ikke helt håndtaget. Ja, så ser vi altså både Burgess og Smedley har lidt svært ved at gribe boldene. Roberts. Fejl af nummer 4, Chris Nielsen. Ser vi altså, det er to hold, der rigtig, rigtig gerne vil sætte tempo, gerne vil løbe. Det er ikke noget, som vi nødvendigvis brokker os over. Der har vi afleveringen. Fejlen der. Chris Nielsen, der lige rækker ind. Nej, på ingen måde. Jeg vil sige, kan Bakken Bærs få lov til at sætte et virkelig højt tempo, så tror jeg, at de har en fordel i det, at man skal mene, at deres bænk er noget dybere, end det Næstved har at komme ind med, og det kommer til at tære på Næstved-spillere, hvis de skal spille i det her tempo hele vejen. Jens, lad os tage spørgsmålet. Det kommer fra Jesper. Hvor mange rebounds tror I, Lee Roberts ville snitte, hvis han fik taget eller noteret alle sine rebounds? Ja, det er svært at sige lige præcis i kroner og øre, hvor mange han vil snitte mere, end det han gør i øjeblikket. Men nok nogen. Altså, det er også, når statistikken bliver taget her i hallen, og ikke på video for eksempel. Og altså, misser man nogen. Så misser man nogen, og i nogle haller er det bedre end andre haller. Men måske 15. Man kunne måske godt lægge en 2,5 rebounds til. Ja, det kunne man forestille sig. Specielt for en spiller, der spiller så mange minutter. Der er så et spørgsmål på basket@dk4.dk.
Og jeg udløjer altså herfra to All-Star-billetter til All-Star-kampen den 13. februar i Haderslev, hvor du blandt andet kan se ham her, Chris Kristoffersen. Ja, fantastisk godt bevægelse af Chris Kristoffersen. Kan han gøre det her på, på regular basis, som man siger på amerikansk, så er der altså ikke mange, der kan stoppe ham i den danske liga. Peter Hansen døm for skridt, udskiftning for begge hold. Søren Kratz er kommet ind for bakken. Her kommer Lars Høj op ind. Endnu en trepointsspil for Team Fornæste. Lad os se det her højre hook. Ja, man ser Peter Hansen her. Det kan godt bruge så mange kræfter på at bare holde sin position, at han er ikke i nærheden af overhovedet. Og kommer op til Chris Kristoffersens skud. Og det skal blive fejl. Ingen scoring. Fejler nummer 7. Lars Højrup. Vi ser Næstved i zoneforsvar. Jeg fik altså lovet to brugt spørgsmål i dag. Finder vi altså ud af efterkampen. Og det står vi slået for. Bolden på baglinjen. Chris Kristoffersen til Burgess. 12 sekunder på skuduret. Burgess 3 point. Og Johansen rebounder. Og indtil videre, så har Bakken Bærs altså sluppet rigtig godt fra at beskytte Chris Kristoffersen. Jeg synes heller ikke, at Næstved har gjort meget ud af at udfordre ham under kurven. Her ser vi lige op og få bolden, og med det samme, man får bolden, så ser vi altså Martin Thusen komme ind og dobbelt direkte på ham, der afleverer. Det er normalt ikke noget, man ser, men de vælger altså at sige, at vi skaber... Godt forsvar af Bakken Bærs. Kreerer et turnover i den anden ende. Knap så godt forsvar af Lars Højrup. Han bliver altså noteret for sin anden fejl. 2 point til Burgess og et enkelt straffekast. Og så får store Chris Kristoffersen sin første pause på bænken. Der ser vi det altså. Lars Højrup lidt stiv på stylterne. Og bliver altså grundet af den hurtige amerikaner. Ja, ikke så meget at sige til den fejl. Men som vi sagde før, så Bakken Bærs der dobler ned og Næstved. De skaber lidt for meget rod i deres systemer og deres den måde, de gerne vil spille på. At Lee Roberts bliver tvunget til at aflevere bolden ud på den måde. Og her har vi Chris Kristoffersens erstatning. Christo Petkoff, der altså har været ude, og han har været savnet. Han har nærmest været Iron Man for Bakken Bears i starten af sæsonen, og var det så sandelig også for Sisu, når han spillede der i sidste sæson. Men lad os se, om de ikke kommer inside til Peter Hansen nu, fordi det er en helt anden matchup at spille mod Christo Petkoff. Her på Kastlev Vist, hvis han bare fortsætter. Lille shake, og så en fejl. Charlie Burgess, han er kommet for at spille. Fejl er nummer 12, Peter Hansen. Ups. Ja, Peter Hansen, han holder jo korrekt armen op, men han hopper over fremad og, løber Burgess ned. Ja, Coach Cotilla, han står altså over straight up, lige op. Det er ikke så meget til spillerne, jeg tror, det er dommerne. Han mener, at sin spiller er op, men jeg vil faktisk give dommerne fuldstændig ret her. Ja, men jeg synes, de billeder, vi så før, der er ikke tvivl om, at der er fejl. Peter Hansen, han hopper frem ind i Burgess' bane. Burgess brænder straffekastet. Og man kan sige, at Burgess lavede ved det, man populært kalder brækket ankler på Lars Højer, på trods af, at de kan vel ikke brække, hvis de er så solidt plantet i jorden, som hans var. 14-18. Bakken Bæres foran med 4. Mads Nybo er kommet ind, og han bliver brændt for alvor på screening. Og Kasilovicius, han forestiller med at holde lejestue den litauiske forret her. Han er altså varm. Ja, vi ser Kasilovicius komme fra den anden side af banen. Fra den blinde vinkel, Bristo Petko får prøvet at stjæle bolden. Han har scoret 12 ud af 16 point. Og Bakken Bærs har nu altså sat Matt Nybo ind. Friske nye kræfter, de har haft Jens Jensen på om. Altså, de har forsøgt med deres bedste forsvarsspillere. Ja, deres defensive specialister. Der var det netop er Mads Nybo Christensen, der rebounder. Men Bakken Bærs nu med en meget anderledes liner på banen. De spiller altså både Søren Krat, Mads Nybo og Bristo Petko. Tre meget hustle-betonede spillere. 10 sekunder på skuduret. Burgess vil have en screening. Oh, godt lille shake. Den kommer noget kort op. Roberts rebounder. Og lad os så se, om Næstved kan komme frem af banen. Det er 4 mod 4 i øjeblikket. Roberts rebounder. Og her får vi så det skud fra DJ Smedley, som han er nødt til at kunne sætte mod forsvaret, når de spiller ham på den her måde. Nørgaard. Han når den inde midten. 7 sekunder nu. Lee Roberts, 3 point. Det er ikke tit, man ser det. God rebound til gengæld.